Okay. Vi har om glykolysen, som starter med, at vi har et glukosemolekyle, som modtager en fosfatgruppe fra et ATP, som herefter bliver til ADP, fordi den har mistet den her fosfatgruppe. Herefter har vi glukose 6-fosfat, som af en isomerase bliver omdannet til fruktose 6-fosfat, og den her fruktose 6-fosfat modtager så endnu et fosfatmolekyl fra en ATP, så den nu hedder fruktose 1,6-bifosfat. Alle de processer, der er sket indtil nu, det er, at der bliver investeret energi i molekylet. Så vi nu har et fruktose med 2 fosfatmolekyler i. 2 fosfatgrupper i. Dette fruktosemolekyle bliver så splittet af en aldolase til glycerolaldehyd og dihydroxyacetone. Dihydroxyacetone bliver af en isomerase omdannet til glycerolaldehyd, så vi nu har 2 glycerolaldehyd. Der vil være en fosfatgruppe i begge de her, som kom fra de 2 fosfatgrupper, der er blevet overført tidligere. Herefter, det var så opsplittelsen af molekylet, som skete fra, at fruktose blev til 2 glycerolaldehyd fosfat. Glycerolaldehydfosfaten modtager nu endnu en fosfatgruppe, som frigiver energi, som går til NAD+, så der bliver dannet NADH+, H+. Herefter har vi så et bisfosfoglycerat, som afgiver sin ene fosfatgruppe til en ATP, så der bliver til en ADP, så der bliver dannet ATP. Og herefter har vi så en fosfonoglycerat. Ved hjælp af en isomerase bliver fosfatgruppen byttet om med et H+, og herefter er der en enolase, der fraspalter vand, så vi ender med en fosfoenolpyruvat, som så afgiver sin fosfatgruppe og ender med at være pyruviat. Alle de sidste processer, der er blevet nævnt her, er der, hvor energien, der var oplagret i molekylet, frigives. Og så er glykolysen slut.